hjælpe mig og jeg flytte mig ned og kælder mig op i klassen? Ja, selvfølgelig. Okay. Så må du godt komme herover.
fuck, det er uhyggeligt. Okay, nu har vi en svær sag, vi har. Vi sover med vores egne øjne, vi kan ikke sætte hovedet. Jamen, den har jeg været godt. Fuck, det er bare sindssygt. Hvem er det? Hvem er det? Thank you.